Der er det episode 1, vi har lige skabt nogle ting. Fordi, ja, jeg havde vist problemer med at installere fraps. Ja, og måske du lige kan vise, hvad vi har taget. Fået i testen. Ikke noget cheap. Skaffe det selv. Ja. Sådan lidt. Men, Og vi havde tænkt os, at vi skulle nå mine nu. Han har landsby, og han skulle tage noget mine. Og du skal med. Jeg skal. Nej, jeg bliver heroppe. Ellers bliver jeg ensom. Jeg bliver hakker 3, og så der var et hus. Så har jeg tænkt os, at bygge et hus, mens jeg nåede mine. Ja. Plus hvis jeg var noget mine i 100 milliarder år. Så laver jeg et hus på 100 milliarder. Så kommer jeg tilbage, så har du sådan et hus, der fylder hele verden. Ja. Det tror jeg faktisk godt, der kunne nå på 100 millioner år. Altså vil det faktisk være helt dårligt. Okay. Hvad har vi? En hvide. Nej. Okay. Hey, får man egentlig ikke mere ud af at lave cookies? Jeg tænker over det. Det gør man. Derfor er jeg lavet dem. Jeg lavede bare nogle dækker brød. Ja. Very awesome. Vi skal også lave en jungle survival. Og nogle custom maps. En helt ny idé, vi kan have på. Ja. Vi har ikke efterlignet en eller anden. Hvad er det for nogle kort? For nogle kort. Der står bare her, der er 63 hus. Jeg står bare og finder jern. Jeg skal også pumpe noget. Jeg tror, det giver noget. Så kan du pumpe diamond. What? Det passer. Hvad er det for en kæmpe? Jeg må ikke lige være for noget. Og så falder den. Martin, jeg kan se en lavasø og en træmine. Jeg regner med den. Det hørte du ikke, det der. Jo, det gør jeg. Det var meget flot. Det synes jeg, det var. Jeg har bare fundet jern. Du har bare fundet nogle bøffer træ. Skelatan! Martin? Martin? Ej, vi har ikke brugt sådan X-ray, som stoppede videoen, og så bare brugt X-ray til at se diamond. Ja, det har jeg set på det filmet. Der er en twist. Ja, har jeg set. Okay. Hvis der bliver i den, også, så kunne det være lidt awesome. Okay, unger. 3, 2, 1. Og mad. Ej, det blev overrasket. Ja. Jeg blev forbløffet. Man kan ikke finde hjem. Du kan se landsbyen. Nej. Prøv at kigge bag. Jeg kan se det. Ej. Jeg er faktisk ret god til at finde vej. Der går ild i det, jeg står på. Nej, jeg kan ikke til at finde vej. Var det ikke det, du lige sagde, du var god til? Jo, jeg er god til at finde vej, jeg er ikke til at finde vej. Og det skal ikke afsløres sådan en anden. Martin! Fuck, din fede eksperiment. Det der skal du så meget se på video. Og det der, det er ikke for cheat. Seriøst, det så det godt. Og det er du så spooky. Og der har jeg på video, at jeg ikke er sådan en total cheater, der bruger X-ray. Det har jeg på video. Ja, det har jeg nemlig. Der er mange. Det er diamond. Og det værste var, at jeg fandt det, fordi jeg huggede jern. Og hvorfor er det værst? Du skal have jern. Ja, okay. Nej, så fest. Det er det samme der. Jeg er allerede blevet træt af. Men det er fordi, jeg har fundet vores første Westone. Okay, hvis jeg havde stået på den der jern, og så havde jeg faldet mod lavaen. Ja, I kan ikke se, du bygger huset. Jeg tror ikke, du har nok træ. Og jeg ved godt, hvordan du vil bygge det. Jeg har set det bygge det her. Så slet det være! Nu kan vi sådan stå på vejen. Det sagde du også sidste gang. Det siger hver gang. Den skal i dag, den bliver new style.
New style. Ej, det er faktisk ret... Har du egentlig tænkt på, at det er faktisk lidt sjovt, hvordan at, det kan være sådan en snevejr lige sådan en ørken. Og så det regner aldrig i en ørken. Martin. Og du mærke til det? Nej, men det er bare sådan fuld. Også det der med, at det er sådan, der er vand i en ørken, det er bare sådan. Det er bare mega rare i virkeligheden, og så er det bare sådan. Og så nu går ikke med chest og en chest. Ja, det har du så også. Jeg skulle lige til at lave trådis ud af så har diamanter. du lige været noget af mine lidt, så har du fundet 11 diamanter. Ja. Hvad med jeg siger det? Ej, jeg har ikke nok diamond. Det er det. Jeg tror også, at en af grunden, jeg finder flere lige om lidt, Martin. Fordi jeg kan se det, der kommer op af Bedford. Under level. Det går da godt. Nej, det her er en træmine for diamond lager. Hvad spiller man jo på? Det er easy. Det er easy. Wow! Så vidste du altså 11 diamond. Med mega brightness. Mega brightness. Nu vil du have brightness. Jeg ved ikke. Så. Fordi det kan. Nej. Hvorfor er den her mine så stor? Den er faktisk kæmpe stor. Nå, du her kom. La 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 la. Fordi det er fint, det er igen. Det skal jeg aldrig det sidste gang. Alright, man. Du er allerede... der var sådan med. Hvad? Der var en skiller. Martin? Prøv lige at gætte, hvad jeg lige har fundet. Prøv lige at gætte, hvad jeg lige har fundet. No. Oh my god. Oh my god. Nej, jeg gør det. Fordi at, jeg kan ikke finde ud af at installere X-Ray. Nej. Det sagde du, det vi prøvede op til sidst. Nå ja. Det kan jeg altså ikke. Eller kan jeg? The Danish Mysterio. Martins tip til Minecraft. Har du noget at sige? Nej. En creeper. Ikke sød. Ikke creeper eksploderer. Det er godt tip. Nej, en creeper, der springer bare alle de andre zombier. Og den er helt uskadelig. Næsten. Du mangler en cobblestone til mig. Over til huset. Hvorfor skal du bruge cobblestone? Jeg kan. Men jeg har ikke lige lyst til at bruge en cobblestone lige nu. Det vil sige, så vi skal så også gå på eventyr på et tidspunkt, og så kan det høre mig totalt flække ud, når der står en creeper bagved dig. Og kan sådan... Må jeg lige spørge, hvorfor du lavede 4 år, eller 3 eller noget? Det er fordi, jeg fandt 2 år i smed. Jeg fandt. Du der er ikke for lave over. Har du ikke fået lave? Nej, jeg kan vise det. Jeg smadrer bare blokken ved siden af, så der kommer ud over det hele. Okay, det kan jeg ikke lide. Det kan jeg godt. Ikke stå på det. Jeg tror, det er dumt. Ja. Hvad? Hvor er den der? Jeg gætter på, den har været lave. Jeg gætter på, den har været i. Jeg gætter på, den har været lave. Man skal bare prøve at downloade Java. Som du ikke finder af. Det er sådan. Må jeg gerne logge af? Tror du så stadig, du kan finde det, hvis jeg logger af? Ja. De spasser. Du sagde nemlig, du styrer mig. Det var her. Og det kan du. Ja, men det kan du jo lige forstyrret. Jeg skal være fin. Martin. Har du noget mad? Nej, jeg laver ikke så meget. Det der. Jeg synes, vi skal stoppe episoden. Jeg skal bare lige... Hvad er det, der skyder os? Nå, det der.
stopper episoden. Okay. Nej, jeg skal ikke. Det er 2 sekunder. Nej, det er sket lidt. Vi stopper episoden her.